Hej YouTube, det er Tobias her, og det ser på det Black Ops 2 gameplay på Nuketown 2025 med den der shotgun R870, tror jeg, hvis den hedder. Men det er ikke det, jeg skal snakke om. Det, jeg skal snakke om, det er, jeg har fået min computer tilbage, og det er jo ikke enten dejligt, og så er min nye intro, der kommer op i går. Og jeg vil gerne lige vide, hvad I synes om den intro, fordi at jeg har brugt sådan cirka en god time på at rendere den, fordi at der er ambient inclusion og global illuminance et eller andet på, og det tager en helvedes lang tid at rendere. Og så er der der er jo lockout, og det er jo pænt, altså det er jo fint nok for nogen, og det er også dårligt for nogen. Det er ekstremt dårligt for lærerne, fordi de ikke får løn. Og jeg synes, at regeringen er nogle røvhuller lige nu. Men jeg har jo fri, og det bliver lavet på mandag den 8. Nej, søndag den 7. Sorry. Men jeg vil bare snakke om, at der måske kommer en unboxing på mandag. AKA i morgen. Og det bliver muligvis en Razer Death Adder. Så den har jeg næsten lige købt, fordi jeg har en Logitech M235 trådløs mus, der er 3 år gammel. Og den er ikke særlig god mere. Så jeg glæder mig til at få en Razer Death Adder, så at jeg kan spille ordentligt. Og I får ordentligt content. Men ja. Hvad er der ellers? Der er... Og i forgårs, der blev den nye trailer til den nye DLC lavet til Black Ops 2 Uprising, kommer den til at hedde. Og jeg var lidt skuffet, da der ikke var en ny gun, men det blev klaret op af den band, der hedder Studio. Fordi at det er en remake af Fighting Range. Og der blev jeg bare sådan fucking glad, fordi at det er min yndlingsvane i alle Call of Duty. Bare der var en firing range i alle spil. Det var fedt. Men Studio, det bliver sådan, at det er en backstage, kan man godt sige, i Hollywood. Så det er sådan noget, man laver film på. Og det skal sgu nok blive nice. Så der er stadigvæk det der høje tårn. Og jeg er meget hæs. Undskyld, hvis min stemme den går i overgang. Det har den gjort helt vildt meget de sidste par dage. Men ja. Hvad der ellers er, så ja. Jeg aner ikke, hvad jeg skal snakke om. Så er der en server, som jeg er blevet moderator på. Jeg kan lægge IP'en i beskrivelsen, så kan I komme ind og spille på den. Meget fed server. By the way, den ligger i Amerika, aka Hawaii, fordi at ejeren, han er hawaiiansk, og jeg sad og snakkede med ham i går. Han er sgu flink nok. Ja. Jeg har godt og vel et godt lille minut at snakke i endnu. Men ja, det er vel også fint nok, så længe I bare får en commentary, fordi det er det, I skal have. Der er også nogen, der... Altså også den der giveaway, jeg har lavet, den slutter jo i 100 subscribers, og det var lige i starten, den første uge, der fik jeg 6 subscribers. Fuck yeah. Men så har jeg ikke fået nogen subs i 3 uger. Så I må gerne dele den med jeres venner, sådan at der er flere, der kan komme til at deltage i den, og så jeg kan få flere subscribers. Sådan at der er flere, der deltager, og sådan at jeg gror mere, sådan at der er flere, der kan komme til at deltage. Fuck, det lød mærkeligt. Men ja. Undskyld, jeg siger meget, men det er fordi, at det er min anden commentary. Og
ja, også den der setup video, den kommer jo ved 50 subscribers, der mangler 2. Og det kan være, det er fordi, at jeg har baggrundsstøj på mine videoer. Sorry, det er min computer. Jeg får en ny om 2 måneder. Mindre den fragtbil, den kører galt. Og ja, det er en computer, som der er blevet brugt 11.000 kroner på. Det er fra F-computer, by the way. Og det er en Intel Core i7. Jeg tror det er 12 GB RAM. Jeg aner ikke. Men ja, vi ses. Hej.